Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Tamais. Her er fat i en super lækker ballerina, lavet i sandfarvet ruskind, og så er det ligesom, der er lidt guldstøv hen over den. Der er også små huller i hele skoen, der giver et rigtig godt look, lidt let look, og så er det også en super udluftning i skoen. Den er rigtig, rigtig blød i gummisålerne, som er nede under hele bunden, og så indvendigt har en skindæksål med touch-it effekt, det vil sige, at det er en sål, der former sig efter foden, når man går. God fast hælkappe er der også i skoen. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.